Ja. Den er åben nu. Nej, det er den ikke. Nå, så prøv nu kvinder nu, så skal du trykke hårdt ind, jeg har den i. Okay. Der var sgu hjemme, hva'? Ja. Goddag, Willy. Goddag. Goddag. Hvad fanden? Hvad så, Willy? Jeg troede, det var apoteket. Jeg troede, det var apoteket. De har givet mig forkert piller. Nå, de har givet dig forkert piller. Kom ind der. Går det godt? Ja. Hvem fanden er det, du har med der? Det er en, der hedder Thomas. Vi er i gang med at lave sådan noget... Lidt sådan en dokumentar om mig, og det ene og det andet. Nå. Han er sgu altid fyr, det kan jeg godt sige dig. Det ved jeg. Jeg har snakket lidt med ham, så jeg har fundet ud af, at han har overrasket mig meget, vil jeg sige. Jamen, jeg tænkte først, at han måtte være en bandit. De her gale, de her gale mennesker fra PET, Abte, ham skal du fandme passe på. Hvad skal jeg sige? Det er den bedste mand, der går i kvarter. I må ikke være rigtig klog. Ja, det er den bedste mand, der går i kvarter. Ham skal jeg passe på. Det er den eneste, jeg stoler på. Det er der helt af helvede til. Kan du huske, hvornår du mødte Abte første gang? Ja, det kan jeg. Det er mange år siden. Det er rigtig mange år siden. Der er det jo her i byen for mig. Og så kan jeg huske, at jeg mente, at han havde taget lidt penge fra mig, der var her på Bryder, da han var lille. Lige præcis. Og så sagde jeg til ham, det må du aldrig gøre mere, men hvis du skal bruge penge, så kan du låne. Det er i orden. Det har han aldrig glemt. Ja. Jeg sagde, hvis du skal bruge penge, så kan du låne dem. Han har altid hjulpet mig. Altid. Lad så være at have som dreng var lidt uordentligt sædvanligt. Det er jo... Men han er som voksen, der er han fandme blevet et ordentligt menneske, det kan jeg godt fortælle dig. Det er en ordentlig mand, det kan jeg godt sige. Han roser mig hele tiden, Thomas, hva'? Ja. Det må man sige. Det er en ordentlig mand. Ja. Ja, men jeg synes, at ham Abte der, jeg er faktisk lidt enig med dig i dine betragtninger. Jeg tænker, at folk, de kender ham for det forkerte, synes jeg. Eller der er kun én ting, de kender ham fra. Jeg synes, han bare har meget mere i sig. Han er lige det modsatte af, hvad folk de siger. Altså, da PET de var her, så sagde de, ham skal du passe på. Hvad skal jeg sige? Det var satans. Det er den bedste mand, der går her. Hvis jeg skal passe på ham, så er det her med igen. Det var en fra PET, du ved. Altså. Og... hvad fanden var det nu? Den der skulle lige... Altså... Thomas, skal vi komme videre? Ja. Jeg skal sgu have piskefløde. Piskefløde? Kan du købe noget pisk? Ja, hvor meget skal det være? En liter? En halv liter. Tak for det, Willy. Godt at se dig igen, Willy. Thomas, det var hyggeligt at se dig. Du lyder som en fornuftig mand. Ja, han også. Forhåbentlig. Ellers er der nogen, der kommer efter ham.